dag skal jeg vise jer 5 tricks, som jeg har øvet mig på. Okay, så vi starter med den, jeg kalder sådan bagom støttebenet, hvor at jeg ligesom ruller bolden bag ved mit andet ben, og så skyder jeg ligesom til den. Og nu skal jeg lave en højder. Og så er der den her. Den har jeg også øvet mig på til træning. Ja, og nu skal vi lave vending. Så jeg dribler i hernede af jer, og så laver jeg en vending. Og vending. Og vending. Og det kan man gøre flere gange. Okay, nu skal vi lave sådan en helt normal dribling, hvor vi bruger siderne. Vi ses! Vi ses!